Økologiske høns skal have fri adgang til grovfoder hver dag hele året rundt. Det er et krav ifølge de gældende regler for økologisk jordbrugsproduktion. Men at fodre med grovfoder kan være noget af en udfordring. For hvordan klarer man det praktisk, og hvilke typer grovfoder egner sig bedst? Det er noget af det, der søges svar på i projektet Bedre udnyttelse af grovfoder i æg- og fjerkræproduktion. Carsten Markussen fra Økologisk Landsforening er projektleder på projektet. Ideen i det her projekt er jo, at vi prøver på at gøre grovfoder det faktum, at vi skal bruge grovfoder i økologisk jordbrug, gør det til et aktiv, i stedet for, hvad det måske er på nogle ægproduktioner, en lidt irriterende faktor, hvor man måske lige bruger det, der er nemmest at bruge af grovfoder, og at det er det, der skaber mindst bøvl i produktionen. Så vil vi gerne opkvalificere det og udbrede det til helst alle ægproducenter. I projektet deltager fire såkaldte forsøgsværter. Fire økologiske ægproducenter, som hver især har lang erfaring med anvendelse af grovfoder. Tre af forsøgsværterne har 12.000 høns eller derover. De har alle investeret i fuldautomatiske hængebaneanlæg, ofte i forbindelse med etableringen af en ny stald, for blandt andet at gøre tildelingen af grovfoder mindre arbejdskrævende. Jamen, hele grunden til, at vi begyndte på det her, var fordi, at vi gerne ville tildele det flere gange om dagen. Og det er ret umuligt, fordi hønsene er jo meget... De er jo utrolig glade for at få det. Og så, hvis man kører det ind, så får man problemer, fordi man kan ikke køre der for hønsene. De vil simpelthen omringe den maskine. Og så er det rent sådan biologisk med smitte, far og risici. Så er det ikke særlig smart at ligge og køre ud og ind af stallene. Så derfor vil vi gerne have sådan et hængebaneanlæg. Vi har jo givet grovfoder hele tiden, og i den gamle stald, der var det jo besværligt. Især for min kone, hun skulle køre grovfoder ind med trillebør. Og hvis du så har en grovfoder, hvor din høns de gerne vil have, så var det svært at køre ind med høns med en trillebør. Og det var også en del håndarbejde i det. Og så derfor, da vi skulle bygge nyt, så blev det tænkt ind i systemet med det samme, sådan at vi havde en naturlig sted at give grovfoder og fik et tænkt med ind fra starten af. Når vi kommer ind i hønsehuset, så er det ikke... så er det ikke os, der kommer med noget. Vi kommer bare som for at kigge på dem. Hvis vi de gamle dage kom ind med spanden og trillebørn og værste ting, så blev vi væltet omkuld. Det gør vi ikke her. Nu kan vi gå ind i en stald og bare stå og se på hønsene, uden de gør nogle ting. Men den fjerde og sidste forsøgsvært har kun 3.000 høns og klarer stadig fodringen med en trillebør. Altså det er jo ikke et problem for os at gøre det, som vi gør i dag, for egentlig kan vi jo sige, at det er en måde, vi skaffer os af med vores affald. Og hvis vi skulle lave en hængebane til det, så synes jeg, det ville være en dyr omkostning i forhold til, at vi skal køre det et sted hen og tippe på en hængebane, og som så spreder det rundt. Og pludselig jeg tror ikke, at strukturen er velegnet til hængebaner, fordi det kan være kålhoveder af 5-6 kilo, og det kan være små, fine gulerodstoppe eller dild, der er blevet kasseret. Så jeg tror faktisk, at hvis vi skulle bruge en hængebane eller et mekaniseret system, så ville det også betyde, at vi blev nødt til at skulle snitte grovfoderet, hvilket er en arbejdsomkostning oveni. Niels Finn Johansen fra Landscenter Fjerkræ er tilknyttet projektet som faglig konsulent. Han mener, at hængebaneanlæg er en god idé hos især de store ægproducenter. Det tyder på, at de faktisk betaler sig tilbage. Det går rigtig godt der, hvor man bruger de systemer. Og grunden til, at det går godt, det er netop, at når man har installeret de systemer, som kører automatisk, så får hønsene sammenmængde hver dag. Grovfoder fylder meget i det system. Det giver en stor mæthedsfornemmelse hos hønen. Og måler man på, hvad det betyder fysiologisk ved hønen, så kan vi se, at pH i tarmen falder med en halv enhed. Og det lyder ikke af så meget, men det er faktisk meget, fordi at det er den grænse, hvor at skadelige bakterier som kolie og salmonella, de kan leve eller ikke kan leve. Så derfor, når man giver meget grovfoder, så får vi simpelthen mindre belastning af kolie og salmonella bakterier. En ting, vi også kan se, det er, at en høne, som får almindelige fuldfodervarer, der vejer krosen 16 gram. Hvis man fodrer med store mængder af grovfoder, så bliver den lige dobbelt så stor, 32 gram. Så der er ingen tvivl om, at hønsene har godt af at spise grovfoder. Men hvordan oplever ægproducenterne, hønsene tager imod grovfoderet?
Det vi har kunnet mærke, det er, at hønsen er lidt mere rolige. Det er lettere at beskæftige hønsen og flytte dem rundt i stallen. Vi kører et princip, hvor vi starter en silagefodring kl. 12. Så fodrer vi igen kl. 3 og kl. 6. Og det er jo specielt kl. 3 og kl. 6, det er der, at hønsene de ikke rigtig ved, hvad de skal give sig til ud over at søge føde. Om formiddagen der er de travlt med at lægge æg. Så vi mærker en klar anderledes adfærd, og mange af hønsene de spiser jo meget ensilage. Hønerne spiser faktisk omkring 60 gram ensilage. Plus de jeg vil sige lovpligtige 125 gram færdigfoder eller fuldfoder. Så, og tager vi ensilagen væk, spiser de stadigvæk 125, måske lidt mere fuldfoder. Men de er alligevel i stand til i deres fordøjelsessystem at tage 60 gram ekstra og bruge tid på det. Vi har en fornemmelse af, at vi har en bedre sundhed ved hønsene, når vi gik afgrøder. Vi har en idé om, at vi kan holde salmonella afstand, når de her får grovfoder, og det giver en bedre blommefarve, og det giver en bedre trivsel i hele taget, fordi de har noget at beskæftige sig med. Og hvordan så kan jeg se det, mine høns, at de elsker jo grovfoder, og det har selvfølgelig lidt at gøre med, hvad det er for en slags grovfoder, du giver dem, men de vil gerne have det. Siden vi begyndte at bruge så meget grovfoder eller en slase, som vi gør nu, har vi haft en helt anden velfærd af vores høns. Nu er dem her høns, de er kun 38 uger, men altså de sidste to hold, siden vi har startet med den måde, vi håndterer det på, der har vi haft fuldferie høns hele tiden. Vi får en helt anden adfærd, de er meget mere rolige, de er ikke stresset på nogen måde, for de ved, at der kommer noget hver dag til på bestemte tidspunkter. Og det du kan stille uret efter hønene, når de går ud i haven eller her, hvor vi er. De ved, når hængebanen den kommer, så går de ind, og så tager de det, der skal være der. En helt anden adfærd, vi har fået. Vi har ikke nogen erfaringer med ikke at give hønsene grovfoder, fordi vi har altid haft grøntsagsaffald, eller også har vi købt gulerødder til dem. Vores tanke er selvfølgelig, at alt det grønt, de spiser som supplement til det, de finder i hønsegården, er, at det bidrager med vitaminer, og det giver også en anden form for struktur i deres mave, at der bliver noget andet til deres mave at arbejde med. Så vi ved faktisk ikke rigtigt, hvordan de vil opføre sig, og hvordan deres æg vil være, hvis de ikke fik grovfoder. Og vi synes heller ikke, der er noget, der påvirker æggene, eller som sådan, vi kan se, der giver en ændring på æggene. Men altså, nu er det også altid meget blandet grovfoder, de får. Forsøgsværterne benytter flere forskellige typer grovfoder. Men er der forskel på, hvad hønsene foretrækker, og hvad der er mest næringsindhold i? Græsensilage har en relativt lav fordøjelighed. Skal vi have noget, som er nogle næringsstoffer i, hønsene kan udnytte, så skal vi over i helsesensilagerne, hvor der er kerner i. Jamen, vores erfaring er, at byggeærter er klart er den bedste ensilageform. Det er den, hønsen også helst vil have. Vi har ikke prøvet majsensilage, men jeg har nogle kollegaer, der har prøvet majsensilage, og det er hønsen altså også rigtig, rigtig glad for. Og hvad der er bedst af, det ved jeg ikke, men jeg tror en kombination af majs og bygge ært, og så kunne man måske supplere med lidt kløvergræs, hvis man har det i sædskiftet. Det er nummer et. Det, de gerne vil have, de vil gerne have helsesensilage, men det, der passer bedst ind i mit sædskifte, det er kløvergræsensilage. Kløvergræsensilage er ikke så vildt af det, så i år der har jeg lavet en aftale med min nabo om, at jeg dykker noget kløvergræsensilage til ham, og så køber jeg noget majsensilage ved ham, fordi at majsensilage vil de utrolig gerne have. Lupininsilage, det er nok det, vi kører mest i, lupininsilage. Fordi lupin er god til at danne næringsstoffer ude i marken. Men når vi høster det, og som selv skal bruge korn, så kniver det altså, de vil lage lupin. Men som ensilage er det lægevisken for dem. Den grovfoder, de får, det er jo selvfølgelig hovedsageligt grøntsagsaffald, og det vil sige, det er gulerødstop, fejlgulerød og rødbeder, rødbedetop. Kål, salat og hvad vi ellers styrker af forskellige grøntsager. Hvis det kniber lidt, så har vi helsesensilage, vi kan supplere op med, hvis det er, at vi i en periode ikke har grøntsager til. Den første udfordring, det er at få resten af producenterne overbevist om, at det er en god idé at give mere grovfoder. Det er næste at få dem til at gøre den indsats og investering, der er, ligger i at få opbygge bedriften så, at de kan give dem grovfoder, få produceret grovfoder og få det udfodret. Og
Og der er jeg sikker på, at selvom de moderne hængevandsystemer til automatisk udfordring er dyre, så betaler de sig hjem igen i form af bedre velfærd og bedre produktivitet.